pragtfulde billeder fra en helt fantastisk aften. Så rigtig god fornøjelse, især til jer to derovre i Sveriges land. God fornøjelse. Håber I nyder dem. Hej då, og vi ses. Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? La gente está muy loca. What the fuck? Ja, det var en lille smule foto fra den pænere del af Patong. Husk lige, drenge og piger, jeg har altså også en 2-3 timers video, ikke? Det må vi se på en anden dag. Hej du! Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?